Det her det er en analyse af artiklen af Forstå det uforståelige, som er skrevet af Maj Juni fra Aarhus Universitet i 2015. I artiklen så er der en del udtalelser fra Iram Kawai, som har en uddannelse som kantpsyk med en Ph.D.-overbygning. Og kort sagt så mener Iram, at det nuværende måde, vi håndterer problematikken med indvandrere på er forkert. Hun mener, at de bliver ekskluderet fra fællesskabet i Danmark på grund af deres etniske baggrund, og det er derfor, at radikaliseringen opstår. Nodalpunktet det er her indvandrere og radikalisering. Her er en positiv diskurs over for indvandrere, fordi artiklen tager dem til forsvar, altså de forsvarer dem, og de siger, at det er Danmarks skyld, at problematikken er her. Der er en negativ diskurs over for den måde, vi har valgt at håndtere radikaliseringen på. I prævalenskæde så har vi valgt ord, som ikke er hørt til, altså at indvandrerne ikke føler sig som en del af Danmark. Ord som fællesskaber, som en meget vigtig del af artiklen. Altså indvandrere kan f.eks. søge fællesskaber andre steder, fordi de oplever at være en del af det danske fællesskab. De kan f.eks. være religiøse fællesskaber eller kriminaliserede bander. Der er også et ord som diversitet, altså at indvandrere oplever at føle sig anderledes udenfor. Der er ord som terrorisme som stereotyp. Artiklen argumenterer for, at vi i Danmark associerer indvandrere med dårlige ting, så f.eks. terrorisme. Der er også et ord som begrebsudvikling, altså at vi skal udvikle de ord, vi bruger til at beskrive indvandrere på. Og på den måde kan man få en anden vinkel på problematikken. Man kan skabe en mere positiv diskurs, der kan bevirke, at indvandrerne føler sig mere velkomne. Så er der ord som ny viden og tilgang, altså bare at vi skal have mere viden og en anderledes tilgang, end vi har nu. Og der er ord som forebyggelse, altså at vi skal forstå, at det ikke er noget, der kan ske lige nu. Og der er ord som mediernes fokus, og mediernes fokus af indvandrere, de er meget negative, og Iram mener ikke, at de svarer til virkeligheden. Den dominerende diskurs, det er Irams, altså i den her artikel, det er Irams holdning om, at indvandrerne skal inddrages i fællesskabet, for at føle, at de hører til. Og på den måde går det ikke sammen i større grupper for at lave oprør. Igennem hendes udtalelser, så henviser hun også til, at der er en modsat diskurs i samfundet, hvor man ikke synes, at indvandrere skal inddrages i fællesskaberne. Hun fortæller blandt andet, at ordet islam konnoterer voldtægt, vold, kvindeundertrykkelse og terror. Og på den måde så bliver der skabt antagonisme, fordi der er to diskurser, der simpelthen kæmper imod hinanden. Det, der vinder hegemoni i den her artikel, det er altså hendes holdning om, at indvandrere skal indgå i fællesskabet. Og det, der vinder hegemoni i samfundet, det er, at indvandrere skal integreres rigtig meget, og de skal ikke have en forbindelse til egen kultur, og alternativt skal de komme til vores land. Så har vi flydende betegner. Der har jeg sat ord som etnisk dansker til at være en flydende betegner, fordi normalt har det ikke en positiv eller negativ diskurs. Men i den her sammenhæng så bliver det sat sammen med ordet indvandrere, som har en negativ diskurs, og så bliver etnisk dansker pludselig til noget godt. Et andet ord kunne også være fællesskab, fordi der både eksisterer gode og dårlige fællesskaber. Og i den her artikel, så bliver der både nævnt det gode fællesskab, hvor vi i Danmark tager godt imod indvandrere, og også det dårlige fællesskab, som f.eks. bander og helligkrig. I artiklen så bliver der også gjort brug af retoriske spørgsmål. For eksempel, hvilken betydning får det, når vi taler om radikalisering? Tidligere har vi ofte set politisk radikalisering, men hvad sker der, når religiøsitet kommer ind i ligningen? Og pointen med de retoriske spørgsmål, det er her for læseren til at undre sig og reflektere over religionens betydning for de unge radikaliserede.
Overordnet så appellerer artiklen til ethos, blandt andet fordi der forekommer hende her kvinde, som har en uddannelse som kan psyk, og hendes udtalelser bliver så til ekspertargument. I artiklen så forekommer der en påstand her, hvor der står god fornyet viden og tilgang, og belægget for det er så, at hun skriver, der hun siger, der er mange erfaringer fra special- og socialpædagogikken, som kan bruges i forhold til forebyggelse og intervention, ligesom et bredt fokus på inklusion, f.eks. i skolen, vil være befordrende for, at alle kan føle sig som en del af et fællesskab. Og hun siger så her, at inklusion er et meget vigtigt element inden for socialpædagogikken, for at man kan føle sig som en del af fællesskabet. Og at høre til fællesskaber er meget vigtigt for at undgå radikalisering. Nogle metaforer, jeg har fundet, det har været på alles læber, og ord som se det med nye briller. Der står også på et tidspunkt, hvad sker der, når religiøsitet kommer ind i ligningen? Altså når vi pludselig skal indstille religionen som et faktor i radikaliseringen. Det var vist det.